Hej Henrik, tak for din mail. Du skriver, at du har en schæfer på 5 år, som lugter meget og er begyndt at lugte meget af gammel hund. Han får noget godt foder, og han bliver børstet ofte, og du spørger, om det kan være analkirtlerne, der er problemet. Og det er rigtigt nok, at det er faktisk en af de ting, som kan få hunde til at lugte grimt. Jeg synes nu sjældent, at den lugt, den minder mig om gammel hund, men det er selvfølgelig lidt forskel på, hvad du mener en gammel hund lugter af. Sekret fra analkirtlerne lugter ofte sådan lidt surt eller lidt fiskeagtigt, og hvis der går betændelse i, så lugter det mere rådent eller betændt. Men det er et sted, der kan komme dårligt lugt fra en hund, og det kan komme fra analkirtlerne. Et andet meget sandsynligt sted, det er ørerne og huden i sig selv. Især ørerne er et sted, der kommer mange forskellige slags lugte fra, og det varierer helt over surt og rådent til sådan mere sødt eller lidt ligesom våd hund. Og det kommer helt an på, om der er betændelse dernede, og i så fald hvilken type af betændelse, om det er bakterier, gærsvamp, og der er meget andet, der sådan kan spille ind på, hvordan ørerne lugter. Huden kan i sig selv også lugte grimt, og nogle gange er det bare et spørgsmål om det fedtsekret, som hunde ellers udskiller normalt, men der kan også gå betændelse i huden, og der kan også vokse forskellige typer bakterier, som nedbryder forskellige typer af proteiner, der også afgiver noget lugt. Og en sidste mulighed er tænderne, og det er faktisk ret almindeligt desværre, at mange hunde lugter grimt ud af munden. Her der er det typisk en forholdsvis rådden lugt, fordi det er rådenskabsbakterier, som er derinde. Og hvis der er mange tandsten, som bakterierne kan gemme sig i, eller der er gået betændelse i tandkødet, så vil der komme en dårlig lugt derfra. Men igen, det er mere rådden, end det sådan er gammel hund. Så mit bud er nok, at det du mener er en eller anden form for irritation eller infektion i ørerne eller i huden. Noget af det kan man vaske sig fra, og noget af det kræver antibiotika, men det er din dyrlæge nødt til at afgøre, og det kræver nogle gange, at man tager nogle forskellige prøver for at vide, hvad man er op imod. Jeg håber, at det svarede på dit spørgsmål. Hvis der var noget, der var uklart, eller du gerne vil stille flere spørgsmål, så kan du gøre det i kommentarfeltet her under videoen, og jeg skal nok sørge for, at der er et link til hjemmesiden, hvor du kan finde kommentarfeltet, hvis ikke du ser den her video på hjemmesiden allerede. Og til jer andre, jeg håber, at I også fik noget ud af det. Hvis I kunne bruge den her video, så ville jeg sætte stor pris på, hvis I kunne logges til at hjælpe mig. Hvis I klikker ind på artiklen på hjemmesiden, og så klikker på enten et G+-knappen eller like, Facebook-like-knappen, så fortæller det resten af internettet, at den her artikel den er værd at se, og det giver også mig lidt motivation for at lave flere videoer af den her slags. Jeg glæder mig til at høre fra dig.